og velkommen til den her vlog, som du nok kan se i den lille fine montage, der lige har været før det her. Så er jeg på ferie, jeg er lige nu på Lanzarote. Der hvor jeg er, det er hjemme hos noget familie, det er min fars storebror og hans kæreste, de bor hernede, så der skal vi være i en uges tid. Men der er lige sket det sindssyge her til morgen, at vi har fået billetter til en intimkoncert i London med Justin Bieber. Så skal vi i morgen tidlig, og så kommer vi hjem onsdag igen. Så vloggen her bliver lidt sådan, jeg vlogger i dag er det mandag. Tirsdag vlogger jeg, men det bliver en helt anden separat vlog, og så vlogger jeg igen fra onsdag, når der sker noget. Så det er sådan lidt, det er lidt rodet, men det hele skal nok blive godt. Vi er i hvert fald i gang, og i dag tror jeg, vi skal kigge på noget vulkan. Jeg har i hvert fald super mange fede ting på Lanzarote, så jeg glæder mig til at vise jer det. Jeg har været her en del som lille, så det er dejligt at være tilbage, og det er dejligt at kunne vlogge, og jeg er bare mega glad, for vi skal se Justin Bieber i morgen, og den vlog kommer også. Den er sikkert ude nu, for jeg tror, den skal ud før den her, men ja, jeg er glad. Så er vi on the road ude og opleve. Hvor skal vi overhovedet hen? Vulkan. Vulkan, men er det det, vi skal nu også? Nej, nu skal vi sådan rundt omkring. Vi skal rundt omkring. Vi skal ud i varmen, for det er dejligt varmt. Det I lige så, det var saltudvinding. Det ser meget flot ud, meget specielt. Hvad er det var? Det er der, hvor man laver salt. Ja, fancy. Her der til højre, der er peberudvinding. Aha, okay, ja, peberudvinding her. Med alt det grå. Mm. Ja, salt og peber. Åh, du er træt, hva'? Tak for det. Hvad så nu? Er du imponeret af Lanzarote? Du kan godt lide det? Ja, jeg synes, det er fint. Har smukt, ikke? Jo. Ja, det er dejligt. Og dejligt varmt også. Vi er virkelig heldige. Jeg har lige mærket noget, man kan have shorts på, det står. Ja, same. Eller jeg har nederdel på, men det er så rart. Så er der lidt grønt sø. Det ser crazy ud. Jeg ved ikke lige, hvor jeg skal kigge hen. Der er så meget sol, men I får da set noget vand og noget sorte sten. Vi skal også have vulkan senere, men her er generelt bare så flot alle steder. Altså, så jeg håber, I nyder at se det, og nu blæser det, så jeg håber, at I skal høre, hvad jeg siger. Her er så smukt, så jeg håber, at I bare synes, det er fedt, at der er en masse klip med det, for det synes jeg er hyggeligt. Hvorfor skal du filme, hver gang jeg filmer? Jeg bliver blændet sol, uanset hvor jeg er nu, men vi har lige haft et kort pitstop derhjemme, og nu skal vi ud til en vulkan. Vi er oppe ved den aktive vulkan og skal ud på en bustur, hvor vi kan se det, så jeg håber bare, at jeg kan få nogle flotte klip til jer. I kan ikke mærke det, men har rigtig varmt lige her. Faktisk rigtig, rigtig varmt. Det er simpelthen vulkans varme, man kan lave mad på. Der er også en lille grill her, og har altså seriøst varmt her, hvor jeg står. Man kan ikke se det, men jeg kan se, det er vildt varmt. Jeg vil have det virkelig stramt, hvis jeg bare rørte derhen. Det er altså virkelig vildt, at en vulkan er så varm, at man kan lave mad på den. Vi er ude at handle ind i supermarkedet. Det her, det ser man ikke lige hjemme i det danske supermarked. Prøv lige at overveje, hvor mange fisk der var. Ja, det ser vanvittigt ud. Og sild og alt muligt. Se lige et flot logo, de her har. Og de her har. Jamen, jeg er vild med det. Jeg ved ikke, hvad det her er, men jeg har virkelig ikke lyst til at skulle spise det. Det ligner en pythonslange eller et eller andet, der får gildet sig ind. Det ser vanvittigt ud. Vi er henne i et andet supermarked nu, hvor der er rigtig mange fisk. Nøj, hvor ser jeg træt ud. Det er aften nu, vi har fået noget aftensmad, og nu er vi ved at pakke til London, så i morgen kommer der ikke noget i vloggen. Vi er i hvert fald pakket, og vi skal tidligere op i morgen. Men vi ses i hvert fald, når vi ses. Så er jeg sgu tilbage på Lanzarote efter en London-tur. Den vlog skulle gerne være uden, og den her ude, så den kan I hoppe ind og se. Vi er tilbage nu, og vi skal ud på en strand og ud i varmen. Og det glæder mig til, for London var så koldt, så nu skal vi bare afsted. Se lige en gang. Vi har lige siddet på stranden et godt stykke tid og bare slappet af i fodvarmen. Det var dejligt.
Happy Valentine's Day. Det er så ikke Valentine's Day i dag, men der er hjerter. I går frøs jeg, i dag spiser jeg is. Altså, hvilket kontrast er der lige det? Vi kørte ud til et fyrtårn nu, som ud med noget vand. Der er nogle vilde bølger. Der er noget rimelig sejt graffiti også på det der. Og solen er sådan ret rimelig skarp lige nu. I kan nok godt se på mig, at det, der var en flue, at vi har været noget golden hour-tid, jeg ser helt orange ud, og jeg kan nærmest ikke se, men det er fordi, vi skal se solnedgang nu. Surprise. Du, hvorfor går du og filmer, jeg vlogger? Du, det er sådan 5. gang, du gør det i den her video. Det er så tit, du gør det. Jeg kan se, hvordan det gør dig utilpasset. Ja, jeg bliver bare sådan, det er voldsomt. Yeah. Ny dag, vi skal afsted igen. Vi skal nordpå og op til en grund, vi har. Det her, det er en af de bedste is, jeg kan tåle. De smager simpelthen så godt. Jeg vil ønske, der var flere af dem i Danmark, for de er virkelig svære at finde derhjemme. Men hernede, der har de dem overalt, så det er dejligt. Det blæser ret meget, så jeg ved ikke, hvor meget I kan høre, hvad jeg siger. Så er vi kommet til en lille by, der hedder Aria, hvor der er masser af palmer. Jeg elsker palmer. Solen skinner, så det er dejligt vejr. Er det ikke dejligt at være ude og få varmen? Fuck, det lød ikke fint. Nej, jeg lød sød. Hov, min hestehale, den driller. Vi er kommet på landet, og det der lille hus, I kan se deroppe, det er faktisk vores. Det er ikke rigtigt et hus, det er mere et skur. Vi har en grund her på Lanzarote, vi bruger den ikke rigtigt, men vi har den. Og nu er vi her, og Niklas skal se den. Hej Nuk. Au, for helvede, jeg gik ind i en busk. Okay. Er her ikke flot? Jo, meget. Okay. Så er vi oppe i det lille hus her, og Niklas, der ser det for første gang. Woohoo! Altså, der er jo ikke rigtig så meget at bo af herinde, kan man se. Jeg er ret småt. Lige nu er vi oppe på et udkigspunkt, hvor man kan kigge over rigtig, rigtig meget. Det er over til en anden kanarisk ø, og har super, super flot. Der er sådan en pæn sky over øen, det ser virkelig, virkelig smukt. Nu er vi i en lille by, og vi skal hen og spise der og have noget mad, have noget frokost. Vi får oplevet så meget, og jeg håber, at jeg når at få sagt nok om de forskellige ting. Men ellers er det i hvert fald rigtig flot at se på, det håber jeg også, I synes. Et lille fact er, at Nick og Jay, de har optaget musikvideo her. Hvis der er nogen Nick og Jay-fans derude, så kan man måske genkende det, jeg ved det ikke. Men det var faktisk her. Den er sgu ikke for glad, den der. Og nu stoppede du med at gø, det var faktisk dejligt. Det var simpelthen her, det er optaget. Da jeg var lille, så var vi på Madeira, og så var der sådan en stor en af sådan en her. Og den skulle jeg røre spidsen af hver morgen, og det kaldte vi en dip-dip. Det var bare lige et childhood memory. Hver gang jeg ser sådan her, så er det bare dip-dip. Lige nu er vi et sted, hvor at der er en grotte her med noget vand i, som er lavet på grund af en vulkan. Det ser super vildt ud, så skal vi ned og kigge i nu. Nede her i vandet, der er nogle blinde krabber, og det er det eneste sted i verden, de er. Det lyder ret sødt. Ej, jeg kan se, de er bitte små nu. Ej, hvor er de søde. Alle de små hvide der, I kan se. Det er bitte små blinde krabber. Ej, hvor er de søde, og det fortsætter bare. Alt, der er hvidt her, det er små blinde krabber. Det ser bare helt blåt ud her på mit kamera. Sådan, det ligner et spejl, det ligner et glas, man bare kan træde ud på, men det er altså vand. Og så er der en kæmpe blokkerplant lige her, det er ret grineren. Hvis min kunne blive så stor, ville jeg faktisk være glad, men måske også lidt skræmt. Det her, det er simpelthen en koncertsal. Overvej lige den sejeste sal at holde koncert i. Der er simpelthen så flot.
Søde små bananer. Hvad? De er lige dig, dem der. Ja, de er helt grønne, så kan jeg godt lide dem. Godmorgen, video. I dag er det sidste dag, og jeg bliver blindet af sol. Vi er på vej ned og se, om vi kan finde en papegøje. For der skulle være en papegøje hernede. Og så skal vi ned og se, om vi kan se den, fordi at den skulle være rigtig sød. De var nede og kigge på den, mens vi var i London, så nu skal vi se, om den er der, når vi er her. Generelt har hele morgenen været fyldt med Justin Bieber. Han er kommet ud med nyt album i dag, og det har fyldt alt, og jeg elsker det. Hola, hola. Hej, så kunne du være her. Hva? Åh, hvor hyggeligt. Hvad laver du? Okay. Okay, kan du godt lide det? Ah, det kan godt lide det, fint er det. Som I kunne se, så var papegøjen vild med os, og den elsker især Yummy, der prøvede at spille for den mange gange. Det er simpelthen en belieber papegøje, det der. Det var vildt sødt. Lige nu er vi i Playa del Carmen, som er en meget turistet by. Lidt for turistet til min smag, men her er pænt nok. Der er lidt træer og palmer og strand og sådan noget. Vejret var ikke så godt i dag. Selvom vejret ikke er så godt, så får vi lige en lille is alligevel. Det er jo sidste dag, så vi skal have is. Det ser jo vanvittigt ud, det her. Ej, hvor sejt. Jeg kunne ikke komme igennem der. Vi går ind i sådan nogle klipper her, som jeg tænker, de lavede en vulkan. Det må det næsten være. Så de er jo meget højere end mig. Det ser jo helt vildt ud. Der er virkelig smalt også. Ej, hvor sejt. Nej, jeg er ikke så høj. Det ved jeg godt. Så er vi nede på endnu en strand her, hvor der er en del surfer faktisk. Den er ret vild. Ikke lige noget, jeg vil gå og bade i, for jeg er lidt bange for vand og bølger. Men det ser bare ret sådan pænt ud generelt. Altså, der er rigtig mange lækre strande her. Rigtig meget flot natur og flotte bjerge og sådan noget. Det kan jeg lidt bedre lige at kigge på en sådan turistby, så jeg er rigtig glad for, at vi er så meget herude.